Nu vil jeg lige vise, hvordan man importerer en rute, for eksempel inden fra Endomondo, som man kan downloade til alle mobiltelefoner helt gratis. Så hvis jeg lige går ind i Endomondo i min konto her, og går ind på træning, så finder jeg lige en eller anden rute, jeg har løbet, eller gået, eller hvordan man nu har. Og den rute kan jeg se hernede selvfølgelig i Endomondo. Og nu prøver jeg lige at sige eksportere, og så kan jeg vælge, at jeg kan for eksempel tage den ud som GPX-fil. Og så har jeg så downloadet den hertil. Så hopper jeg så lige ind i mit Google Earth, og så siger jeg fil og åben. Og så finder jeg så der, hvor jeg downloadet den til, hvilket er overførsler her. Og så tager jeg no name og siger åben og OK. Og så har jeg så importeret min rute, som jeg har været ude at gå eller løbe med min mobiltelefon. Og som I kan se her, så har jeg en tidslinje, hvor jeg kan følge min tur igennem skoven ned til mindste detalje.